Det er en stor dag. Det er virkelig en dag, som vi har glædet os til. Og det hele, det kører bare. Alle de har simpelthen bare hjulpet hinanden, og det er, jamen det er fantastisk. Altså, nu står vi her. Solen skinner. Hvad kan vi forvente mere? Det er en spændende dag, en dejlig dag. Er der sommerfugl i maven? Nej, det er der egentlig ikke. Vi har prøvet det før, og vi er fuldstændig sikre på, at det går godt. Det her, det er jo det første carecenter, som der er i et erhvervsområde, og den måde så går Ballerup Kommune igen forrest i forhold til udvikling af erhvervsområdet. Og det kan jeg kun være tilfreds med. Ballerup er en stærk erhvervskommune, og det vil vi også gerne blive ved med at være. Det her, det er et lille skridt yderligere i den retning. Der er rigtig mange, der jeg tror, der vil være glade for det her. Folk har knoklet døgnet rundt for, at det skal lykkes, og det er blevet rigtig godt. Og jeg tror, det bliver en kæmpe gevinst for området og for huset, at vi får den aktivitet herude. Selvom vi har et hus på næsten 18.000 kvadratmeter, så bliver der plads til nogen endnu, men det var ikke længe før, der er fyldt op. Vi tror seriøst på, at vi skal have arkitekten i gang nu og få planlagt de næste kvadratmeter. Det er drømmen. Hurra! Hurra! Og så lange! Hurra!